Emma. Hvad er det, pigerne lige har lavet? Hvad har I fundet, piger? Masser af mujer. Får du lige kigge her på mig? Hvad er det, du har på munden? Læbestift. Det er så fint. Du er jo en helt prinsesse. Emma Pige, hvad har du fået på? Hvad? Og så Hvor har du læbstiften hen? Rebecca, hvor må de se dig igen? Rebecca, prøv lige at kigge her, så skal du få lov til at se billedet bagefter. Rebecca, prøv lige at kigge her. Emma, hvad laver du? Emma, ikke mere nu. Ja. Hvorfor har I lavet det der? det er fordi, jeg kan lige gøre savner dig. Og jeg kan savne dig. Er det fordi I er nogle prinsesser, eller hvad? Ja. Synes I ikke, det er lidt synd på mors make-up? Nej. Rebecca, prøv lige at kigge herop igen. Emma, Rebecca, prøv lige at kigge herop på mor. Rebecca, prøv lige at kigge herop samtidig med Emma. Kuku. Kig lige herop, Rebecca. Rebecca.